Glædelig den 7. december. I dag vil jeg gerne fortælle jer om Claus og hans umættelige behov for at træne. Nej, den er sgu for høj, det går ikke. Nu må vi bruge mink. Claus er rigtig inde at cykle i dag. Ja, hold da op, det er han lidt. Nå, Claus er stadig inde at cykle. Ja. En god cykeltur. 5 timer. Jeg kunne godt have brugt mere. Nå. 5 timer, mand. At han gider.